Hej, jeg hedder Bettina fra Nordsjællands Kosmetologskole og Hudplejecenter, og vi har lige fået skinbar, som vi gerne vil introducere for jer her. Og det går ud på, at kunden udfylder et lille konsultationskort her. Voilà. Og vi stiller et par spørgsmål om kundens forventninger. Og derefter så går vi i gang. Og kunden kan simpelthen få lov at prøve vores produkter fra Dermalogica. Vi har pre-cleanseren, hvor der er en masse olie i, der renser dagens snavs. Og derefter så får kunden lov at prøve produkterne. Og vi har en række produkter, jeg har stillet frem, som passer til kunden. Først vil hun pre-cleanse huden med en olie, og derefter så vil hun prøve Spectral Cleansing Gel, som jeg lige vil lade dig prøve. Der vil jeg tage en lille 25 øres størrelse, som du skummer op med vand. Den fordeles lige i ansigtet, og du kan få lidt varme på her. Det er vigtigt at rense sin hud for makeup og snavs og forurening, der sætter sig på huden, og det kan man så få lov at prøve her helt gratis. Du skal ikke bestille tid til det, du skal bare komme ind fra gaden, og så prøver vi at hjælpe dig på bedste vis med produkterne her. Vi har vand og svampe og produkterne klar, og skriver det hele op til dig, og det er hjemmeprogram. Så man vil prøve healing bagefter, hvor vi har Daily Macrofoliant, en rispuder, som du kan bruge dagligt og have stående i badet. Og den kan man jo også lige få lov at prøve. Og der vil jeg så give en halv teske op på fugtige hænder, og så kan man lige få lov at prøve det også. Er det super nemt, eller hvad? Vi har også trin for trin, hvordan du kan behandle din hud derhjemme. Til den kan du få med, denne her guide. Så kom ned og prøv vores skinbar. Nordsjællands Kosmetologskole, Helsingørgade 24 i Hillerød. På gensyn.